Ladies and gentlemen, vi skal til det. Vi skal, og ja, der er lige lidt drippity-droppity her. Der er lidt drøb på drengen. Jeg ved det godt. Lad være med at spørge. Jeg har alligevel ikke råd til det. Men vi skal simpelthen se Søndergaard i dag, og I ved, hvad det betyder. Det betyder Sønder Bingo. Lad os se, om vi kan få fuld plade i dag. Vi har, han nævner CBS, fordi det går han jo på, og det er han rigtig glad for. Han nævner sikkert her, at han kender Casey. Så er der noget Come On Dog her. Det er en hund, det her, hvis nogen skulle være tvivl. Ja. Så er der, han dabber nogen op. Der, come on her. Dabber. Ja, dabber en op. Så er der, han nævner mig, Johnny, til det Jesus, Daddy. Og så er der en ny, altså det er en slags jomfru på bingo-pladen, kan vi godt sige, en førstegangs indtræden her. Det er wow. Den tror jeg faktisk også kommer i dag. Og så har vi faktisk også en anden ny, som kommer på banen for første gang i dag. Det er Jon, som simpelthen irettesætter Rasmus med et eller andet. Det kan være ikke det der, eller ej, nu stopper du. Ej, nu er det for meget. Altså Jon, der lige irettesætter Sønder Bronx med et eller andet, den tror jeg er der. Og så er selvfølgelig den klassiske, lad os snakke om det. Og så alligevel ikke rigtigt. Okay, så lad os prøve at se, om vi kan få fuld plade i dag. Det her er fitness. Like den her video. Til 1795 kroner. Det er sjovt, fordi det ser ud, som om du svømmer, men okay. Det her er fitness til 500 kroner. Hvorfor ser du ud, som om du skider? Det her er fitness til 200 kroner. Hvor man, han åbenbart kun kan løfte stangen, jeg ved ikke. Men lad os være ærlige, vi aner ikke, hvad vi laver i fitness. Altså drenge, har I brug for hjælp her? Og så kommer han, coachen. Prøv lige at vente, du skal. Okay, der, fordi det, ham kender jeg godt. Jeg kan genkende ham. Hvad var det nu? Nå, ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, det er ham her. I've been thinking lately. Lately it's you. Ej, nej, ikke pepperoni nipsene. Hvad er det egentlig, du laver, Sender? I dag skal vi vurdere tre forskellige fitnesscenter i tre forskellige prisklasser for at finde ud af, hvad er bedst til pris. Ja, tak. Men mig og Jo, vi ved jo ikke, hvad skal være fitnesscenter. Let's go. Så derfor har jeg taget min personlige træner med, Daniel. Come on. Oh. Yes. Og der var come on allerede. Der var den. Jeg vil sige, hunden var der ikke, men come on. Den var der. Den var der. Altså, vi er hurtigt fra start her. Måden vi ligesom vurderer, hvad er et godt fitnesscenter på, det er stemningen, når vi kommer ind. Mm. Det er faciliteterne. Og fortæl mig. Der har man lyst til at træne. Det ved hvordan jeg er energien generelt hernede? Og hvad er det? Er der nogle babes, ikke? Ja, jo, vi skal lave det. Hvad skal vi træne? Jamen, vi har en lille konkurrence, så vi laver to øvelser. Og lad os se, hvordan Søndergaard klarer den. Han er Red Bull atlet. Hver sted, max-test, og så er der selvfølgelig en straf til taberen. Må den stærkeste mand vinde? Må det ikke det mig? Let. Så bliver der dabbet op her. Det er lidt mere at give hånd, men den er der. Den er der. Vi er, altså, vi er rigtig godt på vej her til fuld plade på bingo. Let's go, dogs. Og der kom dogs også. Altså, vi er der. Det her er Søndergaard bingo, når det er bedst. Vi er rigtig godt på vej. Fitness X, okay. Frederiksberg, ja tak. Det ligner lidt forladt kælder, eller hvad er det for noget? Hvorfor er det så mørkt? Det ser det helt. Okay, hvorfor har vi sådan noget lidt flamingo lækkert musik her? Jeg får lyst til at danse lidt. Den første øvelse, vi skal lave nogle gutter, det er simpelthen bare bænkpres. Så vi gør det med, at kongeøvelsen. Vi kører op til en max 5'er. Så lad os bare sætte 5 kilo på hver side. Det er jo klassikeren over dem alle, ikke? Lad mig lige hurtigt mærke faciliteterne. Ja, hvad siger vi egentlig til det? Jamen jeg synes faktisk, hvis jeg skal være ærlig, så føles det her faktisk dejligt. Føles rigtig dejligt, fordi du lige har coaches dealerværk hængende over dig. Ja, okay. Det er ikke en af de der normale sølvstange. Han kan virkelig godt lide, han kan godt lide, at de er sort og lange og hårde. Er det ikke rigtigt? Altså, han er vant til de der lidt videre i det stangen. Den her, det er en sort stang. Det kan han rigtig godt lide. Det er en sort, dejlig stang. Ja, tak. Once you go black, you go home in a wheelchair. Søndergaard, get in them back shots. Jeg kan lide det. Pause. Det antal reps, han tager lige nu, det skal vi have af likes. 2, 3, 4, 5. Okay. 6. Ja, kom, lad os lige få lidt flere likes. 7. Okay, lidt flere likes. Er det måde? Det er kraftedeme en lang video, det her. Kom på. Okay, færdig. 8, vi tager det. Kom op. 8.000. Lidt lang video. Likes. Så vi går en 8 likes. Okay, så får vi lige en montage her. Nå, det er selvfølgelig, fordi Red Bull-atleten skal til. Så Jon, han blev bare, han, altså, he's doing him dirty. Jon, han får den der totalt cringe-like repetition. Og så ligger Søndergaard her med, hvad der svarer til 17 kilo eller sådan noget. Og så får vi montage med musik og alt muligt. Og slow motion. Hvad er det, vi får slow motion af? At han rykker stangen rundt? Go beast mode on him. Hvad? At han løfter, hvad der svarer til en halv barnevogn? Hvad er det, der foregår? Aksjoner. Let's go. Yep. 2. Fortsæt. 55 kilo. Er de ved at varme op? Ja. Du er der. Kom on, let's go. Kom 4. Fortsæt. Okay. Fortsæt. Husk på benene. Benene. Hvorfor ser det ud, som om han er så presset? Er det spil for kameraet, eller hvad? Inden du har ham, og kom. 4,
Er han ved at vise altså ren teknik, eller hvorfor gør han det så eller hvorfor gør han det så langsomt? Kom, fortsæt. Ja. Det der var 8, tror jeg. Han begynder at skændes med coach om, hvor mange reps han har taget her. 9. Nej, det er 9 nu. Det er 8 nu. Nej, next. 10. Du har plus her, Du taber ikke den her til, bro. Kom nu. Det var 9, det der. Kom. Altså, jeg kan slet... Er vi enige om... Hvad står der? Altså, vi er enige om, det er 2 5-taller. Altså, 55 kilo er godt, fordi det ser ud som om... Altså, på hans krop, at, altså, hvor hårdt det er, da han løfter 110 eller sådan noget. Det er godt 55, der står ikke. Lad dem kukke. Er han okay? Nice. Kom nu, jeg har set dig spise så meget sushi, bror. Der er mere i dig. Kom nu. Fortsæt. Det er 8. Jon, han struggler. 8. Han struggler. 9. Kom bare. Kom nu. Ja. 10. Ja. Kom nu, du skal fortsætte. Han er død på 10. Du skal have 11. Og han slår Red Bull at leden her. Er der han? Er der han? Sådan. Den er altså ikke god. Ja, det var lige det. Men det gik. Jeg har ikke fået noget mad i dag. Og så kommer undskyldninger. Jeg har ikke børstet tænder i dag. Jeg kommer til at tage den blå trøje på i stedet for min sorte. Jeg har glemt min træning. Jeg har ikke fået renset ører i dag. Jeg skulle heller ikke. Jeg har ikke vist en skid. Nu til benpres. Okay. Så skal du træne stænger. Fair warning, jeg har aldrig lavet den her øvelse før. Men heldigvis så er det bare, stængen op her, den gør det faktisk, at du skal bare trykke igennem. Så fyrer du bare, du skal passe på, at du ikke kommer til at slippe en vind her, for det er fandme nemt, når man presser. Kan man se min ass crack ude på YouTube? Ja. YouTube. Ja, vi får det helt bare. Så skubber du op. Det er ikke fordi, jeg er fitness-ekspert, men lækker vægt. Du er jo Red Bull-atlet. Eller hvad det hedder. Altså, maskine. Det er en lækker maskine. Altså, det er det. Det er det. Let's go. Boom. Han er helt presset her. Kom så. Ja, kom her. 160 kilo. Han har sgu da stærk stænger. No. Hvorfor er hans overkrop så ødelagt af, når han har stærk stænger? Du har den. Så disproportionate en krop, tror jeg, der aldrig har set. 160, det er da stærk nok. Skub. Ja. Fortsæt. Og så kører han 55 for reps i bænk. Der er masser i ham. Han har stærk nok stænger. Ja, tak. Op på 10. Fortsæt. Ja, tak. Der er masser i her med dig. Ja, der er masser. Han har så meget juice i sig. Lad ved med at sprøjte ud med alt det juice. Jeg kan få mig væk herfra. Shit. Ja. Jon her. Så ja, tak. Godt se, mand. Den... Pas nu på med at låse de ben ud. Ruti i benpres her, ikke? Det er også det der irriterende, det her er ikke min styrke. Min styrke. Skal i hvert fald ikke gå over, for så knæet bukker bagover. Ikke det at kontrollere. You hate to see it. Min hjerterytme når det er, at jeg spiller professionel League of Legends. Yep. Professionel League of Legends. Jeg har aldrig... Der er kun én ting, der er mere cringe end at sige, jeg spiller professionel League of Legends. Prøv at tænke at stå på floor, ikke også? Og bare sådan lidt... Jamen til dagligt, der spiller professionel League of Legends. Der er kun én ting, der er mere cringe end det, og det er, hvis man lever af TikTok. Altså det... De der TikTok-danser der, altså det er det eneste, der er værd. Og igen. Kom nu, det er 15. Pas på, du ikke laver lockout. Og så kan du bare... Prøv at høre, coach. Pas på, du ikke laver lockout. Ikke? Gør det til Jesus. Jeg burde være private coach. Ikke personlig coach, men private coach. For jeg vil kun coach dig i sovevalg. Ja tak. Kom nu, 16. Kom nu. Han rykker jo sønder. Fortsæt. Ja, kom nu. Fortsæt. Hvorfor står han og gokker? Fokus, mand. Og en mere. Kom. Come on. Nej. Han tager lige det dobbelte. Ja, tak. Jeg tror, jeg kommer til at blive... Han er sådan, okay, svag faktisk. Jeg vidste jo godt, at han ikke var stærk, men jeg vidste jo ikke, at han sådan tangerede lidt til at have dobbelt X-kromosom. Altså sådan lidt en østrogensø af en dreng. Det vidste jeg ikke. Stærkere jo dyrere det bliver, fordi jeg er en dyr dreng. Sig mig gang, var det en CBS-referance? Fik vi... Han er en dyr dreng. Var det en CBS-referance? Han er en dyr dreng. Det tror jeg, det var. Jeg tror, den tæller. Nå, gutter. Fitness 6 so far. Hvad er jeres take på det? Fitness 6. Lækker center. Okay, stort center. Fitness is my drug and my dealer is X. Og masse sorte farver. Once you go black. Øger min maskulinitet i mit blod, kan du følge mig? Men altså, hey, det er jo ikke også der eksperterne. Hvad siger vi? Jamen, jeg synes, man får rigtig, rigtig meget for pengene her, faktisk. Ja. Altså, gode maskiner. Ja, der er god energi hernede. Altså, jeg synes faktisk, det er et rigtig godt center. Og man skal også tænke på, de har flere steder i et medlemskab. Sådan. Det kan man tage med, ikke?
Hvad mindre ens by kun har et sted. Tjøller på, man gider at rejse til en anden by bare for at træne. Copenhagen Gym i Valby, som simpelthen også har barber, eller hvad fanden skal der have? Jeg hedder Hans Fie. Milady. Milady. Og jeg er ejeren af Copenhagen Gym. Grunden til, at det her det er det bedste center i Danmark, efter vores mening, er, det er på grund af dig. At vi har det bedste udstyr. Nå. Vi har passionerede medlemmer, som er... Hvorfor ser han så sur ud, ham der? Han ligner en, der vil dræbe mig. Nogle af de bedste i Danmark til træning. Der er højt til loftet, der er plads til alle. Hvad står der? Back attack? Åh, shit. Det her med for nogle backshots. Det er området for sønder. Vi har et super fedt fællesskab. Ja. Og forskellen på Copenhagen Gym og et normalt træningscenter er for det første... Det er pisse dyrt. I et normalt træningscenter, der er det mere standardmaskiner. Der er ikke et lige så stort udvalg. Her har vi vægte. Okay, så I har også til The Roided Up Gang. Okay, helt sikkert. Så dem, der juicer den lidt ekstra, de kan altså også træne her. Der går meget højere op. Sammenholdet hernede. Alle folk lærer ligesom hinanden at kende, fordi de kommer og træner på... Altså helt ærligt, hvem træner med 100 kilos håndvægte? Det er et flex at have dem til at lægge. Det er vanvittigt. På samme tidspunkt der. Simpelthen, Copenhagen Gym. Sidder og opvarmer. Det er lidt lækkert. Daniel, hvilke øvelser skal vi lave? Jeg har sat drengene til at hygge lidt, bare lige, så de får lidt varme igen. Og så skal... Copenhagen Gym VIP. Hvad er det her for noget? Er det sådan... Hvad er det her? Er det sådan en loge? Vi skal selvfølgelig køre noget kontra af, hvad vi gjorde sidst. Så vi skal dødløfte en lille smule, og så skal vi lave noget rows. Så det er stik modsat. Mon ikke jeg vinder igen. Det her vinder. Dødløft. Mon ikke jeg vinder igen. Kom on. Kom on. Hvad sagde du? Du har pepperoni nibbles som en okse. Hvad sagde du? Det var sgu da ikke mig. Er I varme? Jeg sagde ikke noget med okse. Var det ikke dig, der sagde det? Det var sgu da dig, der sagde, at du dødløftede og havde ryg som en okse. Du sagde, jeg havde ryg som en okse. Nej, jeg... Er du dum eller hvad, mand? Jo, det var dig, der sagde det. Nej, hvor er det mærkeligt. Det er også ret sygt, at Sønder, I ved, han er svag med muskler, men han er også svag sådan rent altså hjernemæssigt. Det er lidt vildt at se faktisk, hvordan man kan tabe i livets lotteri flere gange. Hvorfor skulle jeg sige ryg som en okse? Du er bare der sagde det. Jeg er 23 år gammel. Ej, hvor er det mærkeligt, det der? Vi er slippet igen derude. Jeg har en ryg som en okse. Det er weird, at han sådan halter lidt bagefter på så mange fronter. Hvad er det der? Gud plejer jo at give en et eller andet, man sådan ligesom kan køre med. Men så er det selvfølgelig League of Legends-genet, han har fået. Hvad sker der lige her? Ja, det må jeg gerne. Men det ville jeg jo mene var en ulempe, men... Må se? Åh, for helvede! Slap ham. 10 år, eller hvad? Er vi 10 år? Og jeg kan mærke, nu er jeg i min zone, fordi nu er jeg et sted. Prøv at filme rundt her. Der er ingen mennesker. Det er afslappende. Det er dejligt. Okay, vi står også inde i et privat rum. Kom op. Find jeres indikator, hvor I... De har et privat rum. Sindssygt. Vi holder hende. Stå her. Ha' stangen tæt på jer selv, samle skulderbladene, og så hoften godt op, og så kører jeg egentlig her. Damn. Enig. Jeg er enig. Vi får lidt lækker montage her, på sig sønder. Ja tak, det er 90 km. Det er max reps. Altså det er sjovt, hans overkrop er jo helt smadret. Altså han har en overkrop som en peacebiter, men dødløft, det er fint. Fortsæt. 5, der er mere. 90 for reps, det er altså... Ja, okay. Den flyver stadig op. Det er 6, det her. Det er ren 6. Tal om det 6. Kom, det var 7. Ja da. 8, gode. Han fortsætter. Ja, tak. Ja da. Okay, Jon bliver lidt nervøs her. 10 på fucking 90 kilo. Woo! Det er stærkt nok. Det kan vi godt mærke lidt. Han er en okse. Ja, tak, mate. Kom så. Samle skulderbladene. Ja, tak. Samle skulderbladene og løft op. Kom så, Jon. Ja, tak. Ja, ja. To forskellige strømper på. Ja. Jamen han kører den der hjemløs vibe, den der sådan lidt hus forbi stilen der. Ja, 4. For en mand der ikke dødløfter meget, så flækker han den samme skulderbånd med en frem ryg. Flæk mig, coach. Ja, flæk mig. Hvad er det gamle? Nej. Flæk mig, coach. Nej. Hvis du kan snakke imens, så kan du også løfte. Kom. Kom så, Jon, for min creative director. Ja, tak. What the fuck? Fortsæt en mere. Der var ikke noget, kom så ralle. Lidt mere røv. Samle fokus og løft. Kom. Kom så lidt mere røv. Ja, tak. Yeah. 7 gode. Giv mig en røv. Ja, der er blevet krattet. Jeg tror, at den person, der han kalder den. Ja. Her. Med en 8 gode. Kom nu. Nå, fordi hans form begynder at blive for farlig, for han synes, det skader, eller hvad? Kom nu. Jeg ser det, bro. 2-1. 2-1.
500 kroner fra fitnesscenteret. Der bliver dabbet op igen, men den har vi streget på Sønder Bingo. Ja. Men vi har jo nogle maskiner, ja. Vi har jo nogle vægte, mm-hmm. Vi har en cykel osv. Men 500 kroner. Hvorfor er det, man skal betale 500 kroner for det her sted? Præcis. Prøv at komme med. Ja. Prøv at komme med. Altså, det er ikke med oven i prisen, det her. Men hvor mange fitnesscenter kan sige, at de altså har en frisør? Er det ret vildt, det her? Herinde, ikke? Prøv at se, og de er glade, der smiler ind, ikke? Det er stemningen. Ja. Nu hvor musklerne er der, så skal de også se godt ud, ikke? Come on, ja. Og så man kan også tan. Der er lidt god brug der. Get tanned or die trying. Kan du blive masseret? Du kan blive masseret. 50's album, der lige bliver voldtaget lidt der. Du kan blive... Er det her tatoveret? Jeg tror, det er en tatovering. Det er terapi. Det er fysioterapi. Anders Kok terapi. Det er fysioterapi, det er jo sådan noget... Ja, det har i hvert fald ikke lige noget med tatovering at gøre. Hvad er det, de lærer på CBS? Så det er din muskler og plads. Er det sådan noget der? Ja. Hvad har vi her? Det føles lidt weird. Til sidst. At det er sådan nogle rum, hvor du kan, du ved, helt koldt fryserum. Ja, fortæl lidt, hvad er det? Helt koldt fryserum. Det er fandme, det er en meget specifik beskrivelse. Vi er alle sammen fuldstændig klar over, hvad det er nu. Det er sådan nogle koldt fryserum. Hvad hedder det i mindst? Hvad snit er det, man skal have for at komme ind på CBS? Jeg er meget forvirret. Du kører den her. Vi mangler sgu da et fitness fun fact. Det var lige godt satans. Jeg vidste, der manglede et eller andet. Jeg vidste, der manglede noget. Vi mangler selvfølgelig fun fact. Vi kan ikke have Sønder Bingo uden fun fact. Og der, det er mig, der halter der. Jeg vil gerne sige undskyld. Selvfølgelig, vi mangler da et fitness fun fact. Kom med det, gamle. Vidste I, at den yngste Mr. Olympia var 23 år, da han vandt? What? Hvem er det? Arnold Schwarzenegger. Schwarz. Wow. Come on now. Og vi er 23 år. Det er fedt. Der kom. Der, wow. Der var den. Altså, det er ikke lige så langt. Der er ikke så mange ord og ære. Wow. Men den var der. Perfekt. Det er også lidt med. Okay. Altså, vi skal godt lige tage den igen, hvis I vil være dommere. Wow. Der var en wow. Var en kort wow, men den tæller. Og vi er 23 år. Det er fun fact. Det er også lidt med. Kom on. Det er også lidt med. Noget, man lige skal lægge mærke til, ikke? Det er ikke, fordi jeg er en fitness-ekspert, som sagt. Men vægt. Men du er en Red Bull-atlet. Det har ændret sig nu. Du bliver lidt mere rustikke. Ja. Det føles meget tungere, end de er. Kan du følge mig? Jeg kan godt følge dig. Der er noget med farver og sådan noget. Ja. Der, så bliver det sådan... Ja. De her føles tungere end de andre. Ja, de er. I hvert fald, hvis det sådan er ren jern, det er sådan noget klinke-klanke, de kan godt føles tungere, end hvis det for eksempel er plastikcovers der på dem. Men hvad mangler vi den her? Vi mangler Jon lidt og i rette sætter ham. Det tror jeg ikke, vi har fået endnu. Vi mangler at snakke om det. Vi mangler John til Jesus og Casey. Jeg ved ikke, om vi kan få fuld plade på Sønder Bingo i dag. Men vi prøver. Men det er jo også, der er også noget med, hvis du går ind i den her, så gør det seriøst næs, altså, ikke? Ja, også lyden. Altså metal. Det er som om, at jeg er en smed. Det er som om, jeg er en smed. Okay. Men vi smider også lige nu, ikke? Smider crazy. Som om jeg smed. Ja, og der tager vi den, altså. Der er Jon, han er... Han sætter ham ikke på plads, men han er altså sådan lidt smed. Okay, det er crazy. Altså, det er cringe. Altså, Jon, han kalder den. Så det synes jeg, det er fint. Den tæller. Ja, så får vi noget montage af, han rykker 5 kilo rundt her. Ja. Vi har musikken, vi har framesene, det hele kører bare. Jeg kan lide det. Max reps, fuld bond Jonas, og vi bliver ved, indtil han ikke kan mere, venner. Okay. Jon, ser det godt ud. Kom nu, 4, 5, fortsæt, okay. Fortsæt. Du skal helt tilbage med, kom, fortsæt, 7. Jon er presset. Ja, du fortsætter med den. Ja, 8. Han fortsætter med at rykke i den, hvor er det lækkert. Challenger-mentaliteten, gør nu, hold dig her. Og kom, fortsæt. Challenger-mentaliteten. Fortsæt. Kom, en mere. Okay. 11 gode. Og kom så, Jon. Kom nu. Ja, det starter godt, mate. Det starter rigtig, rigtig godt. Kom nu til 3. 4, fortsæt. Jeg må se de pepperoni nipples, din oks. 5, fortsæt. Ja, kom nu, du byder nitter. Du byder nitter. Hold brystet i. Ja, bid den. 8, fortsæt. Kom bare. 9, fortsæt. Arh, den skal helt tilbage. Arh, han bruger ryggen her. Nej. Jeg kalder den ikke. Nej, du får den ikke. Den går ikke. Du bruger hele underryggen her. Ja. Jeg vil faktisk sige, at vi rammer en even. Og det, jeg vurderer det ud for, venner, det er, han kører, du kører godt på, men han laver altså den her, for at få den hele vejen tilbage. Ja, så er det og even, jeg kalder brystet så even. Så er det even. Ja. Even, før nok, vi tager det. 3-1. Det skal afgøres 2-1, sagde jeg. Og det skal afgøres i det dyre center. Welcome, Hellerup Sauna. Hvad er det her for noget? Welcome. Altså Valsberg med... I dag har vi inviteret drengene forbi til Welcome Fitness & Spa. Ja. Jamen det, der skiller...
Fedt med en spa. Og syd fra andre, det er helt klart det fællesskab, der er hernede. De store... Det synes jeg bare, I alle sammen har sagt. Okay, det ser rimelig sindssygt ud, det her. 4.000 kvadratmeter, vi har. De 3.000 medlemmer, vi har. Okay, shit, det ser godt nok meget eksklusivt ud, det her. Er du gal, mand? Smagen for kvalitet, smagen for fællesskab. Smagen for noget dealer. Har du lyst til at prøve boxing tirsdag? Jamen, så kan du hoppe ind i en hot yoga-sal onsdag, og måske lige slutte af i Spanien. Dyreste sted nu, det er jo sidste del af udfordringen også i dag. Yes. Hvad står den på i dag? Jamen nu skal I se. Vi så faktisk på den. Vi skal køre drengene igennem sådan en lille turf her. Og så skal vi se, hvem kan skubbe... Altså Prowlers, det er jo animal walks, er det ikke det? Nede på alle fire. Skubbe flest kilo med den Prowler frem. Det er det ikke. Og tilbage. Hvem kan score flest kilo? Og så har vi altså også nogle pull-ups, vi skal i altså gang det der humør. Altså det der humør. Altså det der humør. Jamen, må den bedste mand vinde? Ja, tak. Så altså, boys. Det var rigtig lækker, den der. Det var rigtig lækker. Ej, altså. For kontekst, vi har lige filmet fast alarmsbold-videoen. Og nu... Skal vi træne? Nice. Boys. Hvorfor er det, han skal se sådan ud? Det er nok, fordi det er hårdt. Det er også fair nok. Oh, fuck! Ah, ja, de kommer til at blive ked af den. Så det er en prowler, det der? De tror, når det her er opvarmningsrunden, ikke? Altså, skatten afgøres allerede ved første øvelse i Welcome. Det står 2-1 til Jon. Ja. Vi skal hen og lave pull-ups bagefter. Ja. Og så kan vi altså komme hen og slappe af, altså. Ja, for videoens skyld, så skal Sønder have den her. Vi kører om 3, 2, 1. Let's go. Kom! Let's fucking go! Sådan. Ja, tak. Come on, Tinder! Ja, man kan mærke, det er lidt en bumpy ride, det her, som jeg siger. Kom nu helt ned. 85 plus kilo, altså hvor meget vejer han ikke 85 nærmest selv, og så ligger der jo fandme 20 og alt muligt på her. Helt ned. Yes, vend rundt. Ej, en lille foot. Let's go! Kom. Han hygger. Kom nu, ven. Det er 17, det er 18. Kom nu, skal til. Det er den sidste tur. Det er den sidste tur på den helt ned. Helt ned, kom så. Så hårdt ud. Kom så. Helt ned i tolleren. Ned til finish. Ned og røg finish. Kom. Ja, tak. Nice. Fucking. Han er altså ikke ned og røg finish. Hvor var det? Det er lidt slapt. 29,5. Okay. Ja da. Vi skal lige i gang. Lige god slow start her. Kom du, fortsæt. Sig mig gang, er Jon allerede ved at gå i stå her? Skub til ham på det. Det er som om Jon er der. Skub til. Og vende nu. Vende. Kom nu. Det ser fandme tungt ud, det her. På 15. Kom, og skub. Han er færdig. Han skal have pause. Og skub. Han tager. Men den svære, det er også at få skubbet den i gang. Den her, kom nu, Jon. Han er færdig. Ja. Fuck yeah. He be quitting like a bitch. Sønder tager den. Fuck yeah. Fornøjelse. Jeg er svag. Sidste tur nu. Sidste omgang. Hvem var det, jeg sagde, der skulle vinde? Står det ikke? Det står 2-2 nu. Af hele den her fitnessvideo. Ja. Står 2-2 lige nu i stillingen. Sådan. Den, der vinder og tager flest pull-ups, okay. Vinder helt lort. Ja, tak. Jeg hylder det der med at tro på sig selv nu. Og jeg tror på mig selv. Nej, jeg tror, jeg har den. Nu skal i hvert fald, der skal være strict form. Hvordan er det, de vender de håndflader? Hvordan er det, de vender? Det er jo nærmere chin-ups, det her. Godt, kom. Hæv op. Okay, I'll allow it, men rigtige pull-ups, der er du jo altså ude og aktiverer latten. Er vi enige? Wide grips, okay? Hvad er det, der sker her? Det er nærmere en chin-up, det der. Ja da, fint. Og igen. Jeg kan ikke lide det. Fint, og igen. Jeg respekterer det ikke. Kom nu. Ja. Jeg forstår ikke, coach ikke har gjort. Nej, hvor er det sindssygt. Det er fint. Det er 2,5. Vi tager 3. Kom nu. Vi tager 3, det tager jeg. Inden jeg ser Johnny... Gade så reagerer. Det tager jeg. Inden jeg ser Johnny Gade så reagerer, jeg tager fuck mig en pull-up stemme. Han vil se beviser. Jeg kan lide det. Stort tillykke. Jeg er svag. Jeg kommer ikke til at kunne tage sejlen. Nej, det vil han ikke engang. Han ved godt, at jeg er bare fucking stærkere. Han ved det godt. Han ved det godt. Jeg tager fuck mig en pull-up stemme. Stort tillykke. Jeg er svag. Jeg kommer ikke til at kunne... Okay, jeg kan lide det. Altså, han ejer det. Han siger bare på kamera, jeg er en bitch. Jeg kan lide det. Jeg kan lide det. Hold så. Flying mad dog. Ja, tak. Okay, solid, Jon. Stærkt. Okay, har han to i sig? Ja. Hvad du snakker om, Jon? Det er da fin form her. Du er godt klar, at du er kun en kvart
mere fra at matche Søndergaard, fordi hans sidste var lort. Vi tager en mere, vi tager en mere. Kom. Op. Ja, han har vundet. Ja. Ej, det var fandme bedre end Sønders. Ja. Jo. Det der, det var en Sønder-rip. Okay. Bedre end Sønder. Okay. Hvad er det? Er det nu ugjort? Ej, det er det kraftedme, ikke? Godt. Helt ærligt, ved du hvad? Han tager 3,5, Sønder tager 2,5. Er vi ikke enige? Hvordan kan det være en uafgjort? Er du fucking syg bæret, mand? Og jeg tror på mig selv. Nej. Er du syg bæret, eller hvad? Hiv op. En fin rip, han har hagen over, ja, jeg kan lide det. Fint. Og igen. Altså, her har han jo knap nok af øjnene over. Fint, og igen. Kom. Fint, min røv, mand. Han har knap nok øjnene deroppe. Så, kom nu. Ja. Og så har vi træerne her. Der, panden kan måske lige komme derop. Prøv lige at se, hvordan hans albuer er 90 grader her. Ja. Ej, det er en halv, det der. Best case. Lad os lige sammenligne med Jon her. Hvad er det, vi siger her? Okay. Ah. Op. Vi tager en mere, kom. Så han har taget, to strict, som er godkendt. Op. Prøv at se her. Det er mere end panden. Øjnene er over, jeg vil sige. Det er i hvert fald næsen, vi snakker. Prøv at se, hvordan hans albuer er meget mere knækket over her. Han er længere op. Ja. Hans tredje rep er en tredje rep. Søndergaard er en halv rep. Og så går han efter 4. Ah. Okay. Eller hvad? Vi tager mere, kom. Fuck, man pull-ups derhjemme. Eller har jeg talt forkert? Jeg er svag, jeg kommer ikke til at kunne tage sammen. Jeg ved godt, du er en kælling. Kom bare i gang. Så han tager jo en, ikke også? Og så tager han 2'eren, som jeg godkender. Ja da. Vi tager en mere, kom. Op. Ja. Og det var den, jeg siger. Jo. 100%. Han tager 3,5. Sønder, han tager 2,5. Okay. Hvad er det? Er det nu ugjort? Helt ærligt, ved du hvad? Vi kan også tage en fælles beslutning her. Og så folk derhjemme, der bestemmer. Hvem vandt? Det gjorde Jon. Skriv i kommentarfeltet, hvem I synes, der vandt de to. Og nu har vi jo prøvet fitness. Ja. Det var det dyreste fit. Jon han var underdog. Han underspillede sig selv, og så gik han derud som en goddamn helt. Han tog os alle sammen på ryggen. Jeg kunne lide det. Hvis vi overhovedet kunne finde. Han fik de backshots af os alle sammen. Yes. Men er der mere til det fitness? Det er der nemlig, for det er ikke bare et fitness. Det hedder fitness and spa. Skal vi lige gå ud? Ej, hold du. Nej. Melody? Nej. Kig lige. Jeg kigger. Det her er jo faktisk sindssygt. Det er sindssygt. Please shower before pooling. Hvad? Det er faktisk sindssygt. Use crushed ice as a face and body scrub. What? Men is. Det har faktisk læst, kunne være farligt. Jeg ved ikke, hvad vi skal have is op i, ikke? Det er en, jeg tager. Det er noget med, at der er også nogen, der bruger is mod rynker, og det skulle vist virke, men det er noget med, at du kan brænde, eller du kan så fryse, er det jo fedtet, som sidder omkring øjnene og det ene og det andet, og det kan man vist ikke få tilbage. Ja. Hvis du sådan holder det på. Hvad sker der lige nu? Hold da op, du fik godt nok skrubbet det, Søndergaard. Eller ved du, hvad skrub det betyder? Ved du, hvad det betyder at tage sine boxershorts af, inden man går ind i et spa- og poolområde? Fordi det er vanvittigt hygiejnisk, og vi skal have din pøllebakterier ned i poolen. Det er jo badebukser, det er jo ikke badeboxershorts. Du tager dine boxershorts af. Skat, det er ingen. Stop med at være så ulækker. Nej, hvad står der? Vi kan også tage her. Nej. Hvad er det? Body scrub og noget chokolade til hende. Okay. Nej, hvor lækkert, gamle. Ej, så nej. Skal du have. Fornøjelse, tak for det. Ja. Hvad laver du? Jeg tager det på. Ja, det kan jeg da godt se, men hvad har du gang i? Er vi ikke endnu, man skal tage det på? Jo, altså det her, man skal, det er jo, men det er til body, bro. Er det face eller body scrub, det her? Er det face eller body? Body. Altså. Og så sidder han bare lige, når han er blevet grimmet i hovedet. Helt ansigtet jo. Tænk, hvis det her var en del af dit abonnement. Hvorfor kan man ikke det? Det er jo det. Det kan man. Hvis du betaler hver måned, så kan du seriøst bare gå herned hver dag. Det er jo sindssygt at tænke på. Ej, det er faktisk sygt at tænke på, at det her, det ligger her. Ja. Det her, det er jo noget for sig selv mange steder. Kan du følge mig? Du har gjort en gus klar til os. Jeg har gjort en gus klar til os. Du tænker at komme ind. Det er lækkert gus her. Ej, det var en lækkert gus. Okay. Så hvad betyder det? Er det sådan, hvad, sådan noget karate-lektion, der starter? Husk jeres værktøj. Tak. Er det en gældende? Hallo? Come on. Kæmmermand sveder bag. Nå, kæmmermand er stadigvæk tøj på. Ja, okay. Skal jeg lave en sjov joke? Ja. 3, 2, 1.
træk i håndtaget, Krom. Sorry, hvis jeg larmer. Jeg har aldrig set sønner se så alvorligt ud. Vi har filmet. Ja, man skal være vant til det. Mange YouTube-videoer på den her kanal, ikke? Men det her, det må være det bedste. Altså, det? Jeg er lykkelig ved det. Det er sjældent, man er lykkelig ved det. Det her, det er vores arbejde. Ja, men det er mit arbejde, jo. Det er faktisk crazy. Det er ikke det. Afslutningen på dagen står ude for Waterfront nu. Vi har været igennem tre forskellige fitnesscenter. Fitness X, det billigste. Copenhagen Gym, det midterste. Og til sidst, Welcome, som det dyreste. Ja. Drenge, hvad er bedste pris? Jeg må sige, altså jeg er jo en gus tosse, det ved I gutter, og altså har man penge til det, så vil jeg bare sige, nu har vi været derinde, vi kommer også direkte fra saunaen, duftende, god energi, det har været hjemme, så jeg må simpelthen tage Welcome. Han er sådan en rigtig gushund. Fitnesseksperten ser dyreste, hvad siger du? Jamen hvis jeg skal prøve at stikke lidt ud, for jeg kan godt fornemme, hvor vi går hen nu. Så tror jeg faktisk, jeg siger Fitness X. Ja, Fitness X. Fordi det synes jeg heller ikke er så dyrt. Var det ikke også røvbilligt? Nej. Og det er et stort center, mange muligheder. Så jeg tror, jeg går lidt den anden vej, jeg siger Fitness X. Giver mening? Ja. Og jeg vil sige, der hvor jeg er i led nu, hvor jeg er begyndt at appreciate at have det godt. Yes. Og slappe af. Og det skal selvfølgelig være en del af fitnessoplevelsen. Yes. Det handler ikke bare om at du ved, stå sådan her. Ikke? Fordi jeg føler, vi har forskellige ting i dag. Yes. Og vi slutter af med det her all around. Ja. Og det er bare det, der er til mig. Så den jeg siger også, dyreste, synes jeg er bedste pris. Det er mange penge også. Det er mange penge, husk. Det er mange penge. Let's talk about it. Det er 1700 et eller andet. Altså lad os snakke om det. Let's talk about it. Det er altså, kan der bare lige please komme en reference om, at de eneste, der har råd til at træne her, det er coach og Casey. Fordi så har vi fuld plade. Han sagde, let's talk about it. Det er det samme, som lad os snakke om det, men alligevel ikke. Det eneste, vi mangler, det er Casey-referencen. Så er der fuld plade. Sur på os derude. Det ved man. Men hey, det er sammen også lækkert. Og som vi har lige nu, blomme i det. Det er det. Altså, det må jeg sige, ikke? Jamen, blomme i det. Og skriv derude i kommentaren, hvad synes I så bedst ud til pris? Og så vil jeg bare slutte af med at sige fornøjelse til dagen. Ja, tak for at være med. Så, Vi ses næste gang. Ja, tak. Ja. Er det ikke fedt? God Arthur. Tænker jeg. Jeg er træt af det. Jeg er træt af det. Også bare fordi, at vi var så tæt på og få fuld plade i Sønder Bingo. Men det er også en ambitiøs plade, vi ruller i dag. Det er det 100%. Men vi gjorde, hvad vi kunne, ladies and gentlemen. Husk at like videoen. Kan den her video ramme lige så mange likes, som de to repetitioner i bænken? Jeg ved det ikke. Men ha' det godt. Vi ses i den næste.